Jonas og Lars, tillykke. I må være nogle glade mænd i dag. Ja, det er vi helt sikkert. Vi er selvfølgelig også lidt trætte. Det var en meget lang dag i går med nogle utrolig lange finaler. Så vi sluttede jo først ved 9-tiden af landet efter 90 minutter spil. Men ja, vi er fantastisk glade for resultatet, og i det hele taget stolt af, at dansk herredouble har to så gode par. Ja, Lars, for I var utrolig tæt, og jeg sad jo og så det på fjernsyn, og så var I tæt på afgørende, og så, hvordan oplevede du lige de sidste bolde der? Og de sidste bolde kan jeg næsten ikke huske, altså jeg tror, det jeg husker bedst, det er, at vi hele tiden prøver at opmuntre os selv og sige, vi er nede med massebold, men vi bliver nødt til at spille videre. Vi kan ikke forvente, at vi får noget fra æret. Og det var også en af vores styrke, tror jeg, det er det, der holdt os sammen. Vi havde også en kæmpe føring, som vi smider, og det kunne godt have knækket os. Så har vi stadigvæk, på trods af det, en massebold, som vi også misser, og så bliver pludselig så vennerne til deres fordel. Og den gjorde ondt, men bare det, at man kan holde ved og altså få tilfældigheden over på vores side, det var fantastisk. Du nævner det med, at det var to gode danske par, der var i finalen. Hvordan er det egentlig at spille mod et andet dansk par til forskel for at spille mod nogle af de udlandske? Jeg vil sige, det er okay i en finale. Selvfølgelig er der ekstremt meget på spil. Det var der selvfølgelig i går i en All England-finale. Det ville være træls, hvis vi havde mødt dem i første og anden runde eller kvartfinalen. Fordi så slår man hinanden ud før tid. Nu kan man ikke komme længere i finalen, så må vi jo så mødes der, når begge par går hele vejen. Og det er jo en fantastisk bedrift af dem og også os selvfølgelig. Det er jeg utrolig stolt af. Men I kom faktisk til All England som underdogs, og I havde måske i hvert fald ikke, som jeg snakkede med inden, regnet med, at I kom så langt. Hvad var det, der gjorde, at I har spillet så fantastisk til det her års All England? Ja, det har jeg ikke eksakt svar på. Altså, der er flere ting i det. Vi har også prøvet at lægge vores spil lidt om og være lidt mere offensiv, end vi har været tidligere. Det har lykkes. Det er rigtig godt til træning. Det lykkes også herovre. En anden ting er, at vi har det godt i Birmingham. Vi har altid haft gode minder. Vi har nærmest aldrig spillet en dårlig turnering derovre. Det er også noget, der sidder i baghovedet, når vi går derind. Og så, som du selv siger, jamen, vi var underdogs. Vi startede med at lave en rigtig god overraskelse mod nogen, som mentalt var rigtig dårlig. Og det sætter os virkelig i gang. Så er der flere, der så udnævner os til favoritter, efter vi har slået etterne. Men vi er gode til at holde det nede og så fokusere på en kamp ad gangen. Så der er mange ting i det, synes jeg. Er det rutinen, der bliver afgørende i går, Jonas? Det er nogle svære spørgsmål. Jeg synes, det var vores vilje til at holde fast i vores koncept. At vi, selvom vi spiller nogle rigtig, rigtig gode bolde, så tager vi også nogen, hvor de får massebold igen. Men der kunne man hurtigt knække linen, og så gå væk fra vores eget spil. Men vi holder fast i det og bliver enige om, at det var det rigtige spillet, selvom vi tabte bolden. Og det kan være, at det er vores koncept, der bærer det igennem det sidste. Men altså, en net ruller til den ene eller den anden side, jamen, så er det dem, der tager det. Så tæt var det. Så skal I måske hjem og slappe lidt af. Og hvad er planerne så i morgen? Jamen altså, først og fremmest har vi jo fået en invitation til TV2. Så skal vi lige ind en tidlig morgen lige og sige hej. Derefter så er det direkte ud i lufthavnen, og så tager vi til Schweiz. Det bliver en hård uge, det bliver en hård turnering. Schweiz har altid været præget af, at dem, som har kommet langt i All England, de har meldt afbud. Ikke? Men vi forsøger, altså vi har masser af gejst nu, og vi skal ned og forsvare en god turnering og vise, at vi stadig er med. Så vi tager afsted i morgen, og så må vi se, hvad der sker. Held og lykke, og tillykke.